Tak, Klaas, og nu går vi videre til reporterne fra Randerskans skole. Tak, Birte, og nu vil jeg gerne stille jer nogle spørgsmål. Ja. Ja, hvad er det, I har lavet i de her tre dage? Jamen, vi har haft tema ude ved skolen. Hvad har I lavet? Min gruppe lavede et lykkehjul, så man kunne have det sjovt. Og ja, vi har lavet mad til onsdag, hvor det var en stor festival. Har I lavet andre ting i timen? Sjovt, du spørger mig om en klasse. Vi spillede koncert, og det var rigtig sjovt, fordi der var en hel masse mennesker. Marius, hvad har du lavet i dit hold på timen? Jeg har for eksempel lavet chokoladekage og pizzasnegle. Pizzasnegle. Og Elias, hvad har din gruppe lavet? Ja, altså min gruppe har lavet et lykkehjul, så man kunne have det sjovt. Og hvad var reglerne der? Altså reglerne var, du skulle satse på et tal. Hvis det lander på det tal, så vandt du en præmie. Yeah! I spillede musik med klassen. Hvad for et nummer var det, I spillede? Smukke unge mennesker. Og hvem har lavet den? Kim Larsen. Okay. Var det sjovt at øve sangen? Ja, det var meget spændende at lære et nyt instrument. Spillede I udenfor, eller spillede I indenfor? Vi spillede ude på en terrasse inde i vores gård. Var det sjovt, sådan det hele? Ja, altså, jeg synes det er specielt sådan helt. Jeg synes, jeg kan rigtig godt lide, når alle mine venner og vi samlet og hygger os til en festival og spiser lidt kage. Sådan lidt. Det er super hyggeligt. Og hvad med dig, Elias? Jeg synes, det var hyggeligt at stå i den der bord sammen med mine venner. Det var alle spørgsmål. Tak. Hvor mange penge får vi egentlig på det her?